Vi har gravet 500 meter slanger ned. Selve det område, hvor slangerne ligger, det er det felt her, der ligger foran os her. Og umiddelbart efter kunne man selvfølgelig se, hvor slangerne de lå. Men allerede nu, som du selv kan se, så er det jo ikke til at se længere. Her er bare gulvvarme, og her er gulvvarme. Det er faktisk, vi har kun en stue her, som vi har tæppe på, og der er en radiator. Jeg ved ikke, om han har varme på nu her. Ja, den kører også på jordvarme. Det gør de alle sammen her. Ja, før der havde vi kombineret fyr op til olie og fast brændsel. Ja, i kælderen der har vi jo Danfoss anlæg stående. Og her er så både det gamle anlæg, som vi ikke bruger længere, men som jo snart vil blive fjernet. Og det helt nye anlæg, det er jo ganske enkelt. Et skab, der rummer det hele. Altså, vi har jo gulvvarme over en stor del af huset, og det er jo svært at regulere med olie og fast brændsel. Det er meget, meget, meget nemmere med jordvarme. Jeg vil sige, det er nemt at have med at gøre og det hele. Det kører jo helt perfekt jo. Når man ikke behøver der at rende og justere, som man gjorde før i tiden dernede, ikke også? Hvor det skulle få en rigtig varme, så blev det for varmt, og så blev det for koldt. Og så det her, det kører jo bare simpelthen. Det er jo en fordel. Før i tiden måtte vi, der skulle vi skulle ned og tænde noget mere af for varmen, når vi skulle bage. Nu kan de simpelthen bare bage børnebørn, når de kommer på besøg. For det første år vurderer vi, at besparelsen bliver ca. 10.000 kroner. Men vi forventer jo, at oliepriser vil stige, og vi forventer også, at at jordslangerne sætter sig, indebærer en besparelse. Hvis vi skal se på det som investering, så vil jeg sige, at det er en meget fair investering. Der er ikke ret mange steder, man får så høj forrentning af pengene. Altså med hensyn til at få gravet de 500 meter slange ned, så var det var en del af selve entreprisen, og vi blev ringet op, og nu kom de, og så lagde han de 500 meter slange ned og førte dem ind, så de var klar til at blive tilsluttet til Danfoss-anlægget. Hvad Danfoss angår, der kender vi jo firmaet fra radiatorventiler, som har fungeret i over 30 år, aldeles tilfredsstillende, så det var et spørgsmål om tillid. Min kone og jeg er jo i en alder, hvor vi skal til at flytte herfra inden for de nærmeste år. Og der agter vi at købe og bygge et nyt hus inde i Brande. Og jeg har allerede sikret mig, at der er mulighed for at få etableret et jordvarmeanlæg.